Hej, jeg hedder Sten Sargo. Jeg ejer køreskolen 8250, der er beliggende i Aarhus Nord. Skal du til at starte på dit kørekort? Er du generhverver, eller har du blot brug for lidt rutinetimer ude i trafikken? Så står jeg selvfølgelig klar til at hjælpe dig fra start til slut. Så hvis det har vakt din interesse, så tilmeld dig her, eller kig forbi min hjemmeside 8250.dk. Jeg håber, vi ses. Hej. Ikke mens din mobil den ringer. Hej, jeg hedder Sten Sargo. Jeg ejer køreskolen 8250, som er beliggende i Aarhus Nord. Skal du til at starte på dit kørekort? Er du generhverver, eller har du blot brug for lidt rutinetimer ude i trafikken? Så står jeg klar til at hjælpe dig fra start til slut. Hvis det har vakt din interesse, så tilmeld dig her, eller så kig forbi min hjemmeside 8250.dk. Jeg håber, vi ses. Hej. Jeg er Sten Sargo. Jeg ejer køreskolen 8250, der er beliggende i Aarhus Nord. Skal du til at starte på dit kørekort? Er du generhverver, eller har du blot brug for lidt rutinetimer? Så står jeg altid klar til at hjælpe dig fra start til slut. Hvis det her har vakt din interesse, så tilmeld dig her, eller kig forbi min hjemmeside 8250.dk.